Så har jeg lige været bad, så nu er jeg lige skulle lægge 10-20 minutter der. Men vi kan også bare lave mad nu, så derovre, så jeg gider ikke så meget mere derinde. Mit badevideo vil blive uploadet. Den er halv 6. Så tæller vi som team, som jeg faktisk gerne vil se. Nu er der ikke noget, jeg begynder at lave mad. Klokken 6. Jeg laver mad kl. 6, så skal jeg først spise 5 minutter i halv 7. Det er da jeg gerne vil se TV-avis. Så med min førtidspension kommer i morgen. Jeg tænkte på, at jeg er nødt til at gå på cola, for det er en nem måde at få nogle ekstra penge på måneden. Det kan være med at drikke alt det cola der. Så brug 500 om måneden på cola. Nå, det er en nem måde at få 500 kroner mere om måneden. Men jeg kunne så købe. Til weekenden kunne jeg jo købe 2 cola om torsdagen. Kunne jeg købe sådan 2 store der. Men vi skal ikke herovre. Nu skal jeg stikke det der. Købe 2 cola om torsdagen og smide køleskab. Så der er fredag og lørdag så. Så det er jo så 20 kroner eller så. Jeg skal lige have noget olie på. Som det også var varmt, så jeg ved ikke om jeg gør det nu, fordi jeg skal også igennem min sommer. Ja, det er som jeg skal sidde og glo alene hele sommeren igen. Ja. Så det er over 30 grader i min stue, det snart varmt kommer. Så bliver der mellem 30 og 33 grader varme. Så skal jeg bare drikke så meget, jeg har lyst til. Vand og cola. Så. Så skulle der være noget gulerød. Det gider jeg ikke, fordi det her gulerød skal steges nærmest en time. Så er det, når man stadig, så er det stadig hårdt. Det er svært at stege hårdt. Det skal 5 gange så lang tid som løg, eller så 3 gange så lang tid. Så hvis man skal stege løg og gulerød sammen, så skal man stege gulerødder nærmest en halv time, og så putte løgene oveni bagefter. Så det gider jeg ikke. Så skal jeg bare kostege 3 løg. Der er 1 løg tilbage. Tænk på lige stege det med noget pesto, skru og pesto. Nej, det kan jeg ikke mere. Jeg vil godt lide løg. Jeg fik lige at få løg i øjnene. Det er så meget gerne løg. Man kan ikke lide at lave det. Så jeg kan også købe et der er kilo løg. Jeg skal købe 2 kilo løg eller så.
så det er det sidste, jeg laver i dag, så... Og faktisk lige kigge på det der airlines hjem igen i aften. Så det er super godt, men næsten igennem det der lange maj morgen. Og regning er betalt. Så må lige vente til at røre rundt, så jeg får mere varme på. Så kommer førtidspension i morgen. Så jeg har taget husleje på mandag og 6.000 til den her åndssvagt gæld og så. Så er der ca. 3.000 tilbage, så jeg skal altså ikke afsted i morgen på værtshus eller café eller i byen eller noget. Vi er så lidt forvirret. Så skal jeg sætte og den der. Så far jeg så i byen nu og skal ned til Lyngby og handle og imod. Der skal jeg også gemme de fleste af pengene, jeg skulle gerne gemme 2.000. Så lever jeg brug for at leve på steg hele sommeren. Men når kasker de klokker så. Jeg har fået bolig til noget, jeg skal kigge på. Ikke i den her kommune, men en anden kommune. Jeg har ikke nogen opsparing. Jeg har 0 nærmest 0 kroner nu, så jeg skal altså ikke flytte nu. Så jeg skal lige finde ud af, hvad der sker. Jeg kan have den der gæld ned på 0 på 9. Så jeg har 2.000 om måneden, så kan jeg sådan bedre beslutte mig for. Bedre beslutte mig for at flytte, når jeg har 2.000 mere om måneden. Eller 3.000. Så om jeg også har det ved jeg ikke, det finder jeg ud af til efterår. Det er nødvendigt lige til efter sommer, lige se hvad der sker med mine penge og så. De her kommer lidt tidligt på. Og Kari er der kommet ind. Hvor er det på Sandy? Åh, 27 minutter. Så må godt starte lidt mere denne gang, de løg. Så det skal lige koge op. Måske er det god idé, hvis jeg lige tænder for det, så er ikke. Nej, så kunne få 2.000 med betalt det ned til 0. Betaler her på mandag den der streg, så mange 2 mere. 2 mere betalinger, så er det enten 2 gange 1.900 mere eller 3.401 gang. Så kasker de klokker 1. februar her, og august. Så de der 2.500 måneder bliver fast afdrag. Hvad det bliver, om jeg kan, de vil gå med til 600 måneder, den der
Der bliver en restgæld 8-9.600 om måneden. Så bliver der en restgæld 18-19.000. Den der, det kommer til at tage over 3 år, den her. Selv med 800 om måneden kommer til at tage 3 år. Så 800-600, det er 1.400. Og så 2.500 nu. 2.500. Så der er 1.000 kroner mere om måneden på det der. Så jeg kunne have 3.000 mere om måneden. 3.000 mere om måneden til oktober, november og sådan. Så skal vi lige se, hvad der sker med det. Så lige de der. Offentlig. Sådan der. Så der er også 5:45 nu. Lige dæk bord. Så den er 5:45. Du spiser lidt over 6. Og så har jeg lige 10 minutter til at uploade, så passer lige med, at jeg kan sætte tv-aviser. Lige koge op der. Jeg kan lige røre op lidt rundt til det der. Skru lidt ned. 7 allerede. Sådan der, det er det pænt. Blik, stik sådan godt stejligt mere end i går.